Og det er så Mads' første laks. Se, hvor den trækker. Bare hold ved. Bare hold ved. Kan du holde stangen? Ja. Prøv at rulle lidt ind. Bare en lille smule. Stille og roligt. Bare hold den der. Så filmer jeg lige her. Kan du skal holde den der, kan du det? Ja. Så prøver jeg lige at gå herhen. Ja. Prøv at rulle lidt ind, Mads. En anden vej. Nej, øjeblik. Det er rigtigt. Skal jeg lige se. Må lige se. Prøv bare at rulle lidt. Rull. Du må helst ikke få for meget slap lige. Jeg spænder lige lidt mere. Du ruller bare ind. Det er godt. Jeg skal lige have billederne. Hold stangen opad. Du skal have stangen sådan opad. Ikke? Hold den der. Jeg tror faktisk, det er en laks. Prøv bare at rulle opad. Bare hold den der. Det er godt, Mads. Prøv bare at rulle lidt mere. Ja, så hold stangen opad. Op med, løft stangen. Du skal holde linen stram hele tiden. Jeg skulle gerne lige have fisken op. Jo, prøv bare. Nej, du må ikke mere. Ikke mere. Jeg skulle lige have den til at løsne lidt, for ellers så sidder den præcis i krogerne. Ja, du fisker bare videre. Lige prøv at se. Prøv at løfte stangen lidt opad. Bare lidt. Ja, den er stærk. Nej, bare hold ved. Jeg skulle gerne lige have den op til overfladen, så skal den bare ind i en fart. Nej, det er sådan. Det er en perfekt størrelse. Jeg har den i min hånd. Nej, bare bliv ved og hold ved. Nu skal du ikke slippe, jo. Ja. Kæft, mand. Det har vi andre brugt så mange år. Jeg har den i min hånd. Jamen, bare bliv ved. Løft stangen. Se, hvor den er henne. Jeg skal lige hjælpe med at løfte lidt her og se, om vi kan få den op og presse den lidt. Der kommer den, ikke? Jo. Er det ikke en laks? Ja. Vil du hjælpe med lige at lande? Så kan jeg lige... Den er tung. Den er stærk, Mads. Bare hold ved. Nu kommer Jens. Nu har man snakket med i bilen. Jeg skal lige presse den lidt ud af her, så den ikke... Lige se, hvor den er henne. Der var den. Og det har vi andre brugt så mange år om. Det synes jeg fandme også. Vi prøver at bakke lidt, Mads. Se, om vi kan få den her hen. Ja. Bare hold ved. Nej, hold ved. Bare hold ved stangen. Du kan sagtens. Vi presser den lige lidt ind her. Vi presser lidt op derovre. Så! Sådan, Mads. Vi skal bare lige have den ud i en fart her. Kan du lige holde den her? Bare lige holde ved den.